Bare lad ham bruge hans energi på det der, Tony. Det er lige meget, Tony. Det er lige meget. Lad ham bruge hans energi på det der. Bare køre rent teknisk, Tony. Godt, Martin. Det der. Lige præcis. Det var parstarten. Ja, godt, Tony. Gå efter den, gå efter den. Gå efter den. Gå efter den. Øj. Nej, nok, Tony. Bare køre rent teknisk. Godt, det er Theo. Tak, Theo, tak. På hernede. Skue ud til siden. Tro på den, Theo. Tro på den. Tro på den. Godt, Tony. Tony, drej lige om. Opstå. Væk fra ham, Tony. Flot, Tony. Ud af den, Tony. Jeg ligger hernede. Så Tony i vilje. Det er lige meget, Tony i vilje. Kom ud af den. Kom ud af den. Ja, vilje. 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 Så Tony. Vilje. Ja, så hovedfri nu, hovedfri nu. Hvor en flue. Få den stammer op på den anden side. Godt, Tony. Ulla til at skubbe ned i hans hals. Ikke mist position. Godt, Tony. Gå efter hovedet. Hvad du siger? Nej, udgjort. Gå efter den. Gå efter den, Tony. Lige præcis. Gå efter den. Ja, godt, Tony. Sådan. Du må ikke miste den, Ja. Tro på den, Tony. Tro på den. Få hovedet igen. For ikke at få hovedet for langt ned, så der fanger de der choke. Godt, Tony. Ja! Ja! Ja, Tony, mand. vigtigt. Nice. God kamp. Rigtig nice. Ja, Tony.